nysgerrig ud, jo. Ja. Når du sidder her i dag, det som jeg ja. Om året, det er jo bare, jeg kan kunne igennem jer nu, vi har bare 25 år. Ja. Du er bare stadig selv for en bog. Ja. Er det ja. Fordi, altså, du overhovedet ikke har udviklet dig, ikke er kommet videre, det der, altså det der er det fedeste? Altså det er jo nok nogen, der ja. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Helt op på 1 million like, når det er i for tid til det. Hvor langt man kan gå, og ja. Vægterne på det, og der er jo heldigvis også mange af mine unge, meget unge kolleger,